I dag, der har, står det altså lige på. Åh, vi skal lige have lukket for Brian her. Sidder lige og ser lidt. Hov, og Henrik, så kører det. Så jeg lige og så lidt af... lidt danske brumbass, han livestreamer, det er sgu hyggeligt nok. Nej, det jeg vil sige, det var, at jeg sidder lige og er i gang med at gøre lidt, lidt bilren. Det er efterhånden lidt tid siden, jeg lige har tørret den over med en klud, simpelthen. Så det vil jeg lige få gjort. Der er få ting her i livet, der er bedre end en ren bil. Også at den dufter sådan nogenlunde ren, så ikke man træder ind i sådan en sur skøjt. Og det er en rigtig hyggelig søndag i dag. Der sker ikke særlig meget, og det er sådan lidt overskyet. Det er ikke engang, fordi det sådan er super godt vejr heller. Det er fint nok. Det er godt nok, I guess. Så jeg vil lige gå i gang med lige at få vasket den ned her indvendigt. Ej, den trænger godt nok. Det var helt vildt. Lige have et eller andet energi. Der er altså et eller andet tilfredsstillende ved at lave eller ved at gøre bil ren på en søndag gråværsdag. Det kan et eller andet. Og nu synes jeg, at jeg lige havde været så god til lige at få tørret det hele af og få renset det, at jeg kan næsten ikke stoppe uden lige at støvsuge skidtet også. Så jeg er lige på vej op på den lokale tankstation, hvor at man må bruge støvsugeren gratis. Det kan vi sagtens godt lide. Hvis der er noget, jeg godt kan lide i det her liv her, så er det gratis. Det var gedin ulvetime over i supermarkedet. Der var simpelthen så mange småbørnsfamilier. Og det kan undre mig lidt. Altså ikke, at jeg skal selvfølgelig ikke. Jeg var der jo også selv. Men det undrer mig bare lidt, hvorfor at man planlægger sine indkøb søndag klokken 16. Altså mest af alt fordi, at de er jo altså fra den, de er jo altså også fra den generation, hvor at det gjorde vi ikke. Der var lukket. Det er lidt, jeg synes sgu, det er sådan en lille bitte smule kikset. Altså, fair nok, at man lige skal bruge et eller andet. For eksempel nu, at jeg lige skulle bruge en denne her, så kan man lige løbe ind og lige købe sådan en proteindrik for eksempel. Men det der med at lave det helt store indkøb og så videre en søndag klokken 16. Jeg synes, det er mærkeligt. Nå, jeg vil lige få støvsuget. Jeg vil se, der er en, der allerede har været i gang. Støvsugeren den brager afsted. Jeg vil lige få støvsuget den her, så kan vi lige snakke sved, fordi jeg synes, vi har et lille hængeparti med den her Skoda her. Det med dejligt, så har jeg fandme fået støvsuget også nu. Jeg er også blevet snottet. Eller har været snottet, det er fandme irriterende. Jeg har næsten lige været syg, og nu er jeg syg igen. Det kører for mig. Nej, jeg tænkte lige, for at hver vlog, eller hver YouTube-video, jeg laver, skal komme til at handle om min dumme bil, så tænker jeg lige, at jeg vil forklare en enkelt lille ting omkring hele det her forløb med gearkassen og alle de her ting, og så sætter vi det altså lige på pause lidt for nu. Jeg har undersøgt lidt og tænkt lidt over siden den sidste vlog, hvad den her koblingssensorfejl, hvordan og hvorledes det hele det kommer sig ud af. Og jeg er egentlig kommet frem til, at denne her sensorfejl har jeg faktisk haft et stykke tid. Også et stykke tid, før det hele sådan gik i stykker. Se, det der er ved det er, at i sådan en gearkasse, der sidder der, det har jeg prøvet at forklare før, men nu tager vi den lige en gang til for prins Knud. Der sidder sådan to gafler,
inde i selve gearkassen, inde i der, hvor alle tandhjulene kører rundt, det er jo sådan, at tandhjulene kører ind i hinanden, og større og mindre tandhjuler, ja, som gearingen nu fungerer. Der sidder to gafler, der ligesom, som den her Megatronic, som er styreenheden til gearkassen. Megatronic'en, den sidder med to arme, og så trækker den i de her to gafler. En, der styrer de lige gear og bakgearet, og så en, der styrer de ulige gear. Så det vil sige 1, 3, 5 og 7, og bak 2, 4 og 6. Så de deles ad der. Så sidder der en kobling, og det er så en lidt speciel ting, fordi det er en dobbeltkobling. Så der er en kobling til den ene arm og en kobling til den anden arm. Og i Megatronic'en sidder der en tryksensor, som kan mærke, hvor meget tryk koblingen den trykker med. Og det er den sensor, der er gået i stykker. Når den fejler, og når den får en forkert værdi ind, så melder den en fejl til hovedsystemet i bilen, og bilen går i det, der hedder limp mode, og det betyder, at gearkassen for at beskytte sig selv lukker ned, og så vil den kun køre. Den vil for det første ikke køre med den kobling, den mener, den fejler, for at den ikke laver, for at den ikke, du ved, laver fejlskift, hvor den bare sætter to tandhjul, der ikke er koblet ud ind i hinanden, og så smadrer gearkassen. Så derfor vil den kun køre med det andet. I det her tilfælde vil den ikke køre med det ulige gear, med den ulige gearm, men den vil kun køre med den lige gearm. Og den kan så ikke heller ikke gear op, så du ender med at være i anden gear, og så kan du ikke mere. Så slukker man bilen, tænder den igen, og denne her, den går så tilbage, og så stiller den. Så er det ligesom om, at når man ligesom nulstiller det, så trækker den de her arme tilbage igen. I den ene arm, altså den arm, som der er galt med, eller den sensor, som der er galt med her, på den arm, der sidder der et glideleje. Det her glideleje, det er en svaghed i de her gearkasser, fordi det knækker på et tidspunkt og falder af. Og så kan den her arm ikke køre frem og tilbage mere. Og det var så det, der skete, og det, der gjorde, at min bil den så rigtig gik i stykker. Fordi så kan armen jo slet ikke køre tilbage, så kan den slet ikke gå i gear mere. Vi fik lavet det største problem, men det problem blev ligesom fremprovokeret af det oprindelige problem, som så ikke er løst nu. Det, der så er udfordringen ved det, og det, jeg lige skal have regnet på og lige fundet lidt ud af. Jeg kan se på nogle YouTube-videoer, at man måske kan skifte den der. Men realiteten er jo nok, at det koster en ny styreenhed, og den styreenhed er temmelig dyr. Så det skal jeg lige have brygget lidt på. Det, der så også er virkeligheden, er, at den her fejl kommer måske én gang hver 10.000, hver 20.000 kilometer. Så lige nu, så lever jeg med, at den fejl der, den er der. Og så må det bare være sådan, det er. Håber jeg på, at der måske kan findes en renoveret enhed, som jeg så kan skifte ud med, som er noget billigere end, jeg tror, 16.000 plus moms. Fordi det kan være realiteten, men jeg håber at kunne finde ud af det. Og så igen, jamen, er det her en... Det er gået et par timer siden, at jeg fik støvsuget bilen, og nu har jeg fået lidt aftensmad, og så er det jo søndag, og når det er søndag i Aarhus, så prøver jeg for så vidt muligt, hvis jeg ikke har noget at lave, at tage en smut ind til, en smut ind til byen. Fordi jeg kan jo godt lide lige at komme forbi min lille yndlingscafé, Domen. Ude på den der lille midlertidige bypark, som der er blevet lavet herude på havnen. Og i og med, at det er søndag, så kan man jo parkere gratis. Og hvordan var det nu, det var med gratis? Gratis, det kan jeg rigtig godt lide. Klokken er 20 minutter i 7 nu, så jeg kan lige nå, og de har vist åbent en time mere. Men det er jo festuge i dag, og jeg var lige inde og se på deres Facebook-side, at de vist nok skulle være værter for et arrangement
noget dansearrangement, hvor man skulle komme og danse en farve, tror jeg det var. Jeg ved sgu ikke rigtig lige, om jeg er helt så interesseret i. Men jeg håber lidt, at det arrangement bliver færdigt. Og at man egentlig bare kan få lov til at sidde lige så stille og roligt og drikke en kop kaffe. Fordi jeg læste lidt midler på det der arrangement. Og en af ordensreglerne var, at man skulle altså have parterre for at kunne mærke jorden ordentligt. Solen den sådan bryder igennem skyerne og bader hele den østlige del af havnen i solskin. Det ser godt ud. Det ser rigtig, rigtig flot ud. Jeg er lige gået ned bag bygningerne derovre og selve byen. Der er også en lille bitte smule koldt. Det er altså ikke t-shirt og shorts vejr mere. Men også utrolig stille. Jeg troede, der var meget, meget mere gang i den, når man tænker på, at det er festuge. Men søndag er bare magiske. Rolige. Jeg har været lidt forbi herude og kigge, men ikke lige så mange, som der for eksempel er, når krydstogsskibene ligger ind. Så er der tit rigtig, rigtig meget gang i den her nede. Folk de søger herned for at se udsigten. Og jeg fik min kaffe og blev ikke udsat for dans. De gik og ryddede op, mens jeg var der. Det var sgu meget hyggeligt at se. Det er vildt, hvordan der bare er forskellige mennesker og typer af mennesker. Og jeg kan ikke lade være med at sidde og kigge på mennesker, når det er. Der var blandt andet en fyr, jeg tror en af dem, der stod for det der arrangement, som bare, altså han kunne virkelig danse farver. På et tidspunkt så siger han, ej, jeg er nødt til lige at gå ud. Og så går han udenfor og stiller sig og bare connecter i en lille dans og en lille udstrækningsøvelse. Det er sgu vildt nok. Prøv at se, nu rammer solen domen derhen. Så man kan sådan se, kommer solstråler igennem. Det ser også fedt ud. Og så er der bare ro. Ro og fred. Det er virkelig nektar. Kæft, det er flot. Lige prøve at se, om jeg kan nå at løbe ned og hente min drone nede i bilen, og så lige flyve den op over og få noget af det her med. Okay, lynhurtigt ned og få en trøje på, hente dronen, og jeg har næsten et fuldt batteri, resten de er efter døde, dem har jeg glemt at få ladet op. Sådan er det. Det der med dronebatterier, det er, hvis dronen den står stille i længere tid ad gangen, så er det ikke så godt at have fuldt opladet batterier på. Så derfor så lader jeg dem ikke altid. Men lad os se, om vi ikke kan... Lige kan bare fange lidt af det, selvom solen den allerede er ved at være gået væk.
den i kassen. Og jeg har lige præcis også nok batteri til lige at prøve at kigge på de der skulpturer derovre, men der skal lige blive lidt mørkere. Så fik jeg flået det, så faldt mørket altså på klokken er lidt i 9, 20 minutter i 9, og jeg pissefryser. Jeg har siddet der lidt længe for at lave de der timelapses, og for, og hvad hedder det, ja, for lige at flyve med dronen. Jeg synes ikke rigtigt, jeg fangede det, jeg gerne ville. Det kan jo selvfølgelig være i redigeringen, at det bliver mega flot. Du er meget velkommen til at sige, hvad du synes. Jeg havde måske forventet lidt mere spejling og sådan nogle ting. Men det er jo lidt svært med den der sensor, der er på dronen. Under alle omstændigheder, så vil jeg i hvert fald prøve det af nu i sådan semi-mørke. Det kan godt være, at det er endnu federe i helt komplet mørke. Jeg har ikke fløjet så meget med dronen endnu i helt komplet mørke. Men nu vil jeg bare hjem og redigere det her, så du har jo set det. Så læg gerne en kommentar om, hvad du synes. Om du synes, at det kunne noget, eller om det var noget værre puha. Ja, hjem og have varmen, og så er der en ny dag igen i morgen. Indtil vi ses igen, så må du have det godt. Hej!